Copenhagen Climate Network. We help you establish sustainable alliances. Copenhagen Climate Network er optaget af elbiler. Det er vi, fordi det er en af fremtidens løsninger. Det er det ikke kun for Danmark, men Danmark kunne blive et foregangsland i Europa. Hele Europa skal med på vognen. Vi skal have fælles standarder, vi skal have fælles batterityper. Det er en vigtig vej frem. Derfor skal vi have fat i politikere, både på Christiansborg og også i Europaparlamentet. Det stiller vi gerne op til, og vi ved, at de skal være sammen med dem, der producerer elbilerne. De skal være sammen med dem, der producerer den grønne strøm. Alle skal virke sammen, sådan at forbrugerne køber det her koncept. Hvis vi går lidt tilbage til elbilerne, hvad er så de største hæmmer for udviklingen af elbiler på det danske, eller måske endda det europæiske marked? Ja, der er flere, men der er prisen for os som forbrugere, der simpelthen får os lokket til at købe den. Hvis det er for dyrt, vil det være få, der gør det. Så det prisen, det er en ting. Det andet er vel også endnu udbuddet. Altså, det er jo det, vi skal presse nogle fabrikker til at levere flere elbiler, og så er det infrastruktur. Altså, at vi også kan køre lidt længere i dem, end lige hen til vores garage igen. Hvad kan vi gøre fra dansk hold for at fremme den europæiske udvikling på området? At vi kunne presse i EU, at der blev taget nogle europæiske initiativer. Det andet er, at vi måske kan indse, at vi er et fantastisk testområde, fordi vi har meget effektive elnetsystemer, som gør, at det der med at sætte stikket hen i garagen om natten med din bil, det kan bare fungere. Og det her ret store eloverskud, og især om natten, en vældig chance for at være testområde for både elbiler og for den sags skyld også mange andre nye teknologier, der har med smart net og effektiv distribution af energi. Tror du, det er industrien, eller det er politikerne, som skal drive udviklingen? Ja, det spændende lige nu, det er jo, at det er begge dele, eller rettere, det er et samspil mellem politikere og industri. Man kan sige, at industrien er der på mange måder. Vi har teknologierne. Industriens folk skal så lære, at man har brug for politiske incitamenter, politiske strukturer osv., som gør, at de teknologier bliver fremmet, og at det sker meget, meget hurtigt. Og vi politikere, vi skal sådan set lære, at industrien skal have lov at udvikle mange af de her ting i fred og ro, men efter en bestemt retning. Netop, at vi skal løse vores klimaproblemer og en lang række andre miljøproblemer samtidig. Så derfor er det samspillet mellem politikere og industri, der er det mest interessante i det her år. Og så er det jo godt, at vi har sådan noget som Copenhagen Climate Network. Det er et af de steder, hvor det kan foregå, men der er brug for, at det sker bredt. Copenhagen Climate Network. We help you establish sustainable alliances.